38. Hun var dernede omkring. Nu skal vi ned til interviewområdet til Sisse Fisker, som står klar med en formentlig glad nu finalist, Rikke Møller Petersen. Rikke, stort tillykke. Du er altså klar til finalen. Hvordan er det? Sorry. Undskyld. Sorry, I thought you were another girl. Okay. Jamen, så vil jeg godt lige sige til Henrik Lenninger, at jeg stoppede hende her og troede, du var Rikke. Jeg kunne ikke kende hende, fordi hun har taget badehænden af. Jeg fanger Rikke, når hun kommer herude backstage.